Ja, vi har om signalet, og det er en novelle skrevet af Anders Bodilsen. Han er en dansk forfatter, der er født den 11. februar 1937 på Frederiksberg. Her er så en kort resumé af handlingen. Ja, hovedpersonen, det er en person, som lige er flyttet ind i et nyt boligkompleks. Og i den novelle, så finder vi ud af, hvordan personen han registrerer den nye omgangsform, som kendetegner livet i det her område. Og alle beboere er nyindflyttede. Ingen tør faktisk tage kontakt til den her nye nabo. Så det eneste han egentlig laver, det er at han iagttager hele livsformen igennem sit nye kighul, han har fået monteret i sin hoveddør. Og vi ved faktisk intet om hovedpersonens køn, erhverv, alder, baggrund eller uddannelse. Og personen her, han bruger faktisk al sin tid i hele novellen på at iagttage, hvad naboerne egentlig laver, og hvem de får på besøg, og hvordan de egentlig bruger deres tid igennem sit kighul. Men det lykkes ham faktisk aldrig rigtigt at tale med nogen af dem. Og historien forløber sig faktisk kun igennem, hvordan han egentlig lytter til dem. Og til sidst, så kommer der så et stort vendepunkt i novellen, og det er nemlig en kontakt i form af nogle bankelyde gennem væggen. Ja, vi ved, at der er 5 hovedpersoner, eller 5 personer generelt i den her novelle. Og det er selve hovedpersonen, og så er det Jønsson og Petersen, det er de 2 naboerne, og så er der også Herbst og Nast. Herbst og Nast, dem kender vi ikke så meget til, dem har vi faktisk slet ikke fået noget at vide af, bortset fra deres navne. Og Jønsson og Petersen, man kan regne sig frem til, at det er naboerne, fordi at hovedpersonen iagttager dem igennem kighullet. Og det er formentlig også 2 mænd, hvis man kan læse igennem linjerne. Novellen den er fortalt i første persons fortæller, og det er set fra hovedpersonens synsvinkel. Man ser historien som om man selv var personen, og får derfor alle hans tanker og bekymringer og alt andet at vide, så man lever sig virkelig ind i historien. Det giver en helt speciel forståelse af teksten. Man begynder at sympatisere med hovedpersonen, man begynder at forstå ham, man begynder at vide hvorfor nu han gør de ting osv. Men hvis vi tværtimod havde hørt historien fra en anden beboers synsvinkel, havde vi muligvis set personen som en mærkelig og måske lidt skræmmende menneske, ikke? For det er jo rigtig mærkeligt at skulle stå der og kigge igennem et hul og iagttage mennesker. Handlingsforløbet det strækker sig over et par måneder, men der er flashbacks i det og forskellige erindringer. Tid og sted, der starter historien en søndag formiddag, og vi befinder os muligvis i udkanten af en storby. Kan eventuelt være Aarhus, København eller noget af den stil. Historisk set, så passer novellen godt ind i den tid, den er skrevet, altså i 1965. Og det kan man jo genkende ved, at i 1960'erne, så begyndte man jo i Danmark at bygge mange højhus som boligkomplekser, i stedet for de velkendte kollektiver. Men man er nu begyndt at flytte alene, og det er muligvis en af disse lejligheder, personen er flyttet ind i. Og det meste af fortællingen i denne novelle, det foregår i denne lejlighed, hvor næsten alle disse iagttagelser finder sted. Og på et enkelt tidspunkt hører man om, hvordan hovedpersonen her forsøger at identificere, eller Identificere. sine naboer fra sin bil på ringvejen, dog uden held. Og i et andet tilfælde, så læser man også om hovedpersonen, som læser navnskiltene op ude i gangen. Ja, temaet i teksten, det er at være nysgerrig blandt andet og bange. Det er fordi, at forfatteren har hverken navngivet eller givet hovedpersonen køn, og vi ved heller ikke, hvad han arbejder med eller noget af den stil. Så på den måde, så kan vi ikke rigtig fortælle så meget om hovedpersonen, andet end han bare er nysgerrig og bange for, menneskelig kontakt. Øhm, Man får helt klart et personligt indblik i denne hovedpersons liv og tanker, og derfor så forstærker det effekten af, at det lige så vel kunne være læseren selv, som den handlede om. Igennem hele novellen er der en meget neutral linje, altså det hele det er sådan en slags monotonagtigt, ikke? Der er ingen beskrivelser af møbler, ingen beskrivelser af udseende, og en meget minimal beskrivelse af, hvordan omgivelserne er. Det at Anders Bodelsen gør, det er at han gør novellen tidsløs. Man kan ikke rigtig identificere så meget
fordi at det er så monotont, som tidligere sagt, ikke? Man skal læse mellem linjerne i denne novelle, og det får læseren stor hjælp til at tage stilling til alle de materielle forhold. Vi går alle sammen i vores hverdag og har vores eget lille kighul. Altså vi holder en afstand til samfundet, som vi alle sammen gør i vores normale hverdag. Og Facebook, det er for eksempel en af de eksempler, jeg kan komme med. Og vi er alle sammen faktisk nysgerrige og bange på samme tid, imens vi vandrer rundt i den store verden. Vi er en del af det hele, men vi deltager ikke nødvendigvis i det hele. Det er selvfølgelig op til os selv, om at vi vil være aktive og deltage i samfundet, og det er det, som der sker i novellen til sidst for hovedpersonen. Hovedpersonen, han modtager et signal fra omverdenen, og han tør at modtage og reagere på det. Signalet, det går vi ud fra, kommer fra Petersen og Jønsen, som er dem af hovedpersonerne, som hovedpersonen selv er mest opmærksom på. Så det handler om at ture, at tage imod det ukendte og det fremmede. Det er blandt andet også derfor, vi tror, at det er navngivet signalet, fordi at der nemlig er de der bank, som man får at vide i historien, ikke? Det kan være sådan et slags signal, og jeg tror, det er derfor, Anders har omdøbet den her historie til at hedde signalet, fordi der lige præcis er signal udefra til hovedpersonen. Og især det med, at man lever sig ind i hovedpersonen og hans tanker og så videre, det forstærker det kun. Og vi har alle sammen et frit valg. Men spørgsmålet er, om vi tager det. Og hvis vi tager det, hvad vil det så medføre? Og det er så det ubesvarede spørgsmål, som vi efterlades med efter en læsning.